Vi står på Danmarks eneste udendørs cykelbane. Her i Hobro, i Mariagerfjord Kommune, der har man bygget et enormt cykelanlæg. Det hedder Alt på hjul, og det giver mega god mening. Nu er Aarhus cykelbane ikke længere, men der er en ny i Hobro. Det er landets eneste udendørs cykelbane. Det er sjovere, at der er ikke så mange biler. Nemlig også, at jeg kører lidt hurtigere end derude. De spørger hver gang, hvornår skal vi på banen. Ja, det kan de. En helst herovre, faktisk. Der er de der store rammer, man kan komme op og kan få god fart ned. Ja. Jeg er enormt glad ved, at det her det er lykkes. Det er jeg vældig glad ved. Det er super. Det har været et 9-årigt projekt, og det er også en opgave at finde de mange penge, der skal bruges til det. Vi kan allerede se nu her, selvom det kun har været oppe 8 i 14 dage, at der er jo nogen af hele tiden. Lokalbefolkningen har allerede taget det til sig. Big time. Jeg har set gutterne her bagved, det er fra den lokale cykelklub. De møder op lang tid før træning, fordi de skal ind og prøve det. For hele området er jo gratis. De kan bare købe og benytte det. Jeg tror for 2 år siden, der var der 2-3 børn i klubben, og nu tror jeg, at vi er på en 15-16 stykker. Så der er ingen tvivl om området her, det tiltrækker. Og herresdeltagerne, de får hele oplevelsen. De får lov at opleve det her cykelmekka indenfra. Gøre holdt inde på midten, gå i depot, nyde det. Og det gælder altså alle deltagerne, der kommer nordfra, og fra Aalborg på racerne, og det gælder alle folkene fra Rebild, der også kommer nordfra. Ja, jeg kan godt køre på den. Jeg kan også køre op til en, selvom jeg vil være 80. Det går fint.